Hvad nu? Jamen altså, det er er vi igennem eller ikke igennem? Jeg har da lige set, vi er igennem. Altså, jeg har lige skiftet batteri. Og så er vi klar med kameraet. To opstillinger. Vi starter med vores gæster fra Dahl og okay. Lief. De stiller op med følgende mandskab. Nummer 1, Rasmus Lund. Nummer 4, Alexander Molberg. Nummer 5, Jakob Elkær Mikkelsen. Nummer 6, Rasmus Svendt. Nummer 7, Alexander G. Nikolajsen. Nummer 10, Frederik Humlegaard. Nummer 11, Philip Stavstrup. Nummer 13, Jonathan Kjær. Nummer 14, Mikkel Kjær Andersen. Nummer 15, Thijs Holm Christensen. Og nummer 20, Kasper Søby Mikkelsen. Og Dalum har i dag på bænken nummer 9, Mikkel Domsted. Nummer 12, Nikolaj Lebæk. Nummer 16, Alexander Brems. Nummer 17, Mads Isaksen. Nummer 21, Julius Fechtenburg. Og nummer 25, Patrick S. Petersen. Og så er vi klar med dagens 11 udvalgte fra Hillerød Fodbold. Og vi stiller i dag med nummer 1, Rasmus Lyng. Nummer 5, Mads Danekilde. Nummer 7, Tobias Bitt Andersen. Og med nummer 9, Jonathan Witt. Med nummer 12, Mathias Jonsen. Med nummer 13, Maxim Fittel. Med nummer 17, Mads Kålund. Med nummer 18, Simon Sharif. Med nummer 22, Esam Salamund. Med nummer 23, Magnus Nathansen. Og med nummer 94, Rasmus Suhr Petersen. Hillerød Spæk er i dag med nummer 4, Magnus Brasgaard. Med nummer 6, Oliver Basse. Med nummer 8, Benjamin Bennett Larsen. Med nummer 16, Ashab Mugadaev. Med nummer 19, Johannes Havborg. Med nummer 21, Marinus Due Grant. Og med nummer 24, Tim Lund. Dagens dommertrio er med på fløjten, er det jo med Nikolaj Mossing Madsen, og på linjerne Andreas Varnitz og Christian Ginderskov Hansen. Og dagens kamp præsenteres jo af Selskov Elektrik. Stand up, trækker det højre. Højre, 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 højre
Yeah!
Nu!
Yeah, boy!
Og det var kampens første advarsel til Røde Fodbold nummer 12, Mathias Bøl. Nej, nu. Kom igen.
Kom nu, mand! Hey!
Hele! Plads den der! Ej, det er mere nu! Hey! Kom ind, sæt lige der! Fucking boss!
Thank you.
Jeg kommer og tager lidt af kampen. Du må gerne være. Jeg skal nok være. Jeg kommer hvis der skulle gå noget galt. Jeg har sgu stadigvæk lidt kaffe, ellers tak. Og ved du hvad, så du bare en frisk med. Jeg er nok ved at løbe tør på det tidspunkt. Ja. Oh,
Park i mund. Og efter Thijs, midt liter. Midt liter. Hæft nu efter Thijs. Og Thijs, vær stærk! Yeah.
hold har foretaget en dobbeltudskiftning. Ud er gået med nummer 13, Maxim Fittel, og med nummer 23, Magnus Nathansen. Og ind er kommet med nummer 19. Tag godt imod Johannes Havborg. Og ligeledes med nummer 21, Marinus Dugran. Simpel! Thank you.
Han skal handle.
Rolig, hvide ryg, hvide ryg! Hold on!
ud? Nej, jeg tror ikke mere. Jeg tror, der er noget. Godt kunne jeg se. Jeg ved ikke, om... Nej, jeg har... Er der sådan noget? Og pissoir derovre. Det var bare med de her ting, jeg havde lukket det. Kom til dig, Brød! Kom, vi tager det! Hey! Vi tager! Skidt!
Så har Dano foretaget en dobbelt udskiftning. Ud er gået med nummer 7, Alexander Nikolajsen. Og med nummer 20, Kasper Søby Mikkelsen. Med nummer 25, Patrick S. Petersen, og med nummer 12, Nikolaj Ligbæk.
Og så er vi klar med dagens tilskuertal her på Bauhaus Arena. Vi er i dag 282 glade mennesker til stede. Kælpante, Bauhaus Arena. Ja, det er det, der er meget, og det er også nye ting, så er det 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 også n
Jeremy Bennett Larsen. Jonathan!
okay? Ja, tak til de to ordentlige. Ja, vi slapper skrækken. Og det er Nej, det er da ufortjent. Det er ikke for til at fungere i dag, synes jeg. Hvad? Det er meget svært. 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 Det er meget sv